Velkommen til Spørg om Tro. Denne gang vil jeg forsøge at svare på spørgsmålet, hvorfor skabte Gud mennesket? Bibelen fortæller os, at Gud er fri. At Gud ikke har skabt mennesket, fordi han var nødt til det. Fordi han var tvunget til det af nogen eller noget. Eller fordi at der gik noget tabt i hans væsen, hvis ikke han skabte mennesket. At han ville stå tilbage med en dyb længsel. Salme 115 siger i vers 3, at vores Gud gør alt, hvad han vil. Gud gør alt, hvad han vil. Ikke noget af det, som Gud skaber, som han ikke vil. Bibelen kalder også Gud for salig. Den saligste og eneste hersker er Gud, skriver Paulus i 1. Timotheus brev kapitel 6, vers 15. Og at Gud er salig betyder, at han hviler i sin egen fuldkommenhed, i sin egen evige glæde og kærlighed. Gud hviler i sig selv, og han er den eneste, der er i stand til at hvile fuldkomment i sig selv. Alle andre hviler ikke i sig selv, men hviler kun i fællesskabet med Gud. Mennesket er skabt til Gud. Paulus skriver om det i 1. Korintherbrev kapitel 8, når han siger, at fra ham er alle ting, og vi til ham, mennesket er skabt til ham, til hans fællesskab. Du er skabt i Guds billede, og dermed er du skabt til at tilhøre Gud og leve sammen med ham i tid og evighed. Der finder du din dybeste bestemmelse. Alt hvad Gud vil, tjener også Guds ære og pris. Mennesket er skabt for at tjene Guds ære og pris. Det er menneskets Guds tjeneste. Paulus skriver i Romerbrevet 11, fra ham og til ham, og ved ham er alle ting. Ham være ære til evig tid. Amen.